I dag skal vi via simulatoren ændre sprog i frekvensomformeren, og jeg åbner simulatorprogrammet, eller mappen med programmerne i, og jeg skal åbne både Mjølner og det andet EXE-program her. Jeg starter med at åbne Mjølner. Man kan se, at der ikke er nogen tekst i displayet, så jeg åbner lige det andet program, som ligger her om bagved. Således. Nu minimerer jeg alt det overflødige, så det eneste jeg har på min skærm, det er selve simulatoren, som jeg kan flytte hvor jeg vil. Jeg lægger den herude i dag, og nu kan jeg så gå i gang. Jeg vil ikke køre den her guide, som den skriver, så ved at venstre klikke på taster med musen, svarer det til, at jeg trykker på dem i virkeligheden, så jeg vil gerne cancel, jeg venstre klikker på cancel. Nu skal jeg så ind i hovedmenuen, main menu, det gør jeg ved at venstre klikke. Nu kan I se det stiplede felt, det markerer hvor den står. Ved at flytte feltet nedad kan jeg vælge hvad jeg gerne vil ind i, der er rigtig mange muligheder. Jeg vil gerne ind i nullerne, Operation and Display, så jeg trykker OK. Nu vil jeg faktisk gerne ind i Basic Settings, det er udmærket, så jeg trykker OK. For at skifte sprog skal man markere linjen med sproget, så jeg trykker OK for engelsk, og nu kan jeg så med piletasterne se alle de forskellige muligheder. Nu skal jeg finde et sprog, der passer til VIA-studerende, og der er rigtig mange muligheder. Jeg synes det her det ser spændende ud, det er nok noget I forstår, så jeg vælger det. Det er 27'eren. Når det er valgt, så kan jeg trykke back, og så kan vi blive ved. Så kører vi gradvist tilbage. Jeg kører helt ud i status, og så kan vi se, at sproget er skiftet til noget I forstår.